Hej alle sammen, Allan Kjærsgaard her. Tilbage efter en fantastisk god sommer. Jeg håber, at jeres sommer har været lige så god som min. Og nu ser jeg frem til den her vildt spændende sæson, som starter lige om lidt. Og jeg vil derfor gerne invitere jer alle sammen til det her fantastiske event, VM-drømmen. Hele 8 kæmpere fra Greve Karate, som du og jeg kender, eller I kan komme til at kende dem, er blevet udtaget til VM. Ja, du hørte rigtigt. Verdensmesterskaberne i karate. VM-deltagelsen, det sidste skridt, foregår i Indonesien, altså på den anden side af jordkloden. Og det er bare så pisse dyrt at komme derover. Så vi stabler selvfølgelig et event på benene, som kan støtte vores VM-kæmpere, så de kan komme afsted og gøre os stolte. Onsdag den 26. august, der sætter vi det hele i gang, så vi alle sammen har mulighed for at møde dem og høre deres spændende historie, og selvfølgelig blive inspireret til også at drømme. Og du puster endnu mere ild i deres VM-drøm, når du køber billetten til det her event. Og alle pengene går til VM-kæmperne. Og det er da det fedeste i hele verden at hjælpe. Noget som vi alle sammen kan få en hel masse ud af, uanset hvem vi er. Tænk at hjælpe de her utroligt dygtige talenter med at få indfriet deres vilde drøm. Drømmen om at blive mester. Verdensmester. Jeg håber vi ses den 26. august i Greve Borgerhus.